Hej folkens, og velkommen til den her video. Så i dag er det tirsdag den 20. februar, og jeg tænkte bare at lave en lille vlog i dag. Jeg skal nemlig lidt forskelligt. Mig og min far, vi tog ud her klokken 9 og kørte i nogle forskellige. Jeg tror, vi var i 5 forskellige butikker for at finde de der sådan Kim's Chips Battle med de der sådan forskellige sådan YouTuber influencers-agtige, som har lavet sådan hver deres chips. Og der er sindssygt mange på TikTok, og jeg har også set et par stykker på YouTube lave sådan en taste test med dem, og det synes jeg kunne være mega sjovt. Så når Holly hun kommer hjem fra skole, så skal vi lave en lille taste test på de forskellige sådan YouTuber, influencers, chips. Og lige nu der sidder jeg faktisk bare i gang med et lille hækleprojekt. Jeg er næsten færdig. Og det er altså bare den her lille stribede sag. Og så tænker jeg, at jeg skal have lavet mig et par shorts til, som er sådan, hvor det er med samme mønsteragtigt, så det sådan bliver et lille sæt, det synes jeg kunne være mega cool. Jeg har dog ikke prøvet at lave shorts, så jeg ved ikke, om jeg kan finde ud af det. Jeg skal lige se den her t-shirt, jeg lavede for et par dage siden. Det var sådan en t-shirt, jeg fandt i genbrugen, og så har jeg ligesom selv syet det her på, hvor der står 2004. Jeg synes, den er blevet mega sød. Jeg er lige ude i køkkenet, fordi for et par dage siden, der så jeg en på TikTok lave sådan a la baked oats, men hvor det sådan er en hel kage, og så tror jeg faktisk bare, at jeg blender det hele, så det bliver lidt mere sådan en melkonsistens forhold til, hvis man sådan har klumper af sådan havregryn. Jeg ved ikke, om det her kommer til at kunne lade sig gøre, for jeg har aldrig prøvet det før. Så vi putter vores havregryn i, og vores mælk. Der stod ikke, hvad for noget mælk. Jeg tænker, hun nok brugte komælk, men jeg bruger så mandelmælk. Så har vi noget bagepulver, og til sidst så har vi 2 bananer. Ej, så kan den ikke nå. Oh my god, it's working! Jeg har lige puttet lidt kokosolie rundt, smørret det rundt i kanten, så det ikke kommer til at sidde fast. Og så putter vi altså bare det her ned i. Jeg ved ikke, om jeg putter det hele i. Det er lidt i tvivl om. Jeg tror, vi laver den sådan her, fordi jeg vil bare heller ikke have den for tyk. Nu skal vi så til toppings. Der skal vi have 120 gram blåbær. Okay, det var lige lidt for mange. Der stod bare, at man skulle putte det i mikroen, men der stod ikke, hvor lang tid, så jeg aner ikke, hvor lang tid det skal have. Men det skal bare ligesom tøge op, så man kan få sådan noget mushy blåbær noget ovenpå. Okay, jeg ved ikke, om de har fået nok. Det tror jeg. Ej, der er sygt meget juice. Skal det med? Så tænkte jeg også, at vi kan putte lidt her oveni. Det ser jo legendarisk godt ud. Så nu håber jeg ikke, at jeg fucker det op. Jeg så nemlig, at hun brugte sådan noget græsk yoghurt ovenpå. Men jeg har altså ikke noget græsk yoghurt. Jeg har dog sådan her skyr, som jeg tænker minder lidt om græsk yoghurt. Jeg ved det ikke. Men det puttede hun også ovenpå, og jeg synes bare, det så mega lækkert ud. So we're gonna try that. Og der stod cirka 6 af de her tablespoons. 2... 3, 4... Ej, vi siger kun 5. Ellers synes jeg, det bliver lige lovligt meget. Jeg tror, dem her lærer være, som de er. Det ser da meget nice ud. Så det er kommet ud af ovnen. Nu håber jeg, at I har fået det bagt nok. Jeg har også lige puttet en lille smule kokos oven på det her. Altså, jeg gav den så lang tid, som der stod, men det ser lidt rødt ud. Eller er det, fordi den stadig er varm? I don't know. Så kører vi lige lidt akaciehonning ud over. Altså, jeg synes, det ser ret godt ud. Jeg tror bare, det skulle have haft lidt mere. Det har en virkelig sjov konsistens. Det er sådan meget sådan rubbery-agtig. Altså, det smager godt. Og så ved jeg ikke, om man måske ikke skulle blende dem alle sammen. Altså, alle de der havregryn. Jeg tror måske, at man skulle blende halvdelen, så den får lidt mere tekstur. Skyren ovenpå, det gør faktisk, at det altså, bliver mere sådan dessert-agtigt. Det er faktisk ret lækkert. Holly, hun er kommet hjem fra skole. Shit, jeg fik et chok. Da mig og min far var ude og prøve at finde de her chips, der fandt vi ligesom de 3, som kom ud på samme tid. Nu er der så også kommet endnu en ud med gutterne, men dem kunne jeg altså ikke finde, så... De kommer først ud på onsdag. Nå, men jeg har bare set nogen, at de har fået dem. Så jeg ved ikke, om det er måske i København eller sådan noget, de allerede er kommet. I don't know. De er i hvert fald ikke kommet i de butikker, sådan, hvor vi bor. Men jeg fandt en fra sidste år, som er den med Alexander Husum, så vi tænkte, den kan vi også bare lige smage. Skal vi starte med den fra sidste år? Så det er Alexander Husums. Jeg er faktisk lidt i tvivl, men var det ikke ham, der vandt? Husums chili cheese chips. Det kan vi jo godt lide. Ja, yeah. Vi elsker chili cheese chips. Okay, sniff test. Det dufter meget sådan... Cheeto. Ostepops. Jeg kan ikke lide ostepops. Jeg kan godt lide ostepops, men jeg kan ikke lide lugten af dem. De smager bedre. Det smager chili cheese chips. De har virkelig meget krydderi og sådan spice. Chili mayo. Det er Morten Mønster Ahoy chips med smag af chili mayo. Det lyder sygt nice. Er du klar? 3, 2, 1. De er gode, men de smager ikke chili mayo.
De dufter chili mayo. De har en virkelig mærkelig smag. Det smager lidt af sour cream and onion. Mm. Men så med mere sådan paprika krydderi-agtig. Den her, den er også meget stærk. Altså det er meget sådan krydret. Nu tager vi this one. Anders Hemmingsen National Chip. Med smag af stikflæsk og sour cream. Det er vel sådan lidt stikflæsk med persillesauce, men så chips version, så det er sour cream. Okay. Hvad? Vent lige. Det... Er jeg helt skudt i hovedet? Hvorfor dufter det af varme hveder? Ja! Det giver jo ingen mening. Ej, det dufter virkelig af varme hveder. Hvordan? Det var chips med stikflæsk og sour cream, men det dufter seriøst af varme hveder. Det dufter sådan virkelig What? Sådan det lækker. Dufter meget af varme hveder. Varme hveder. What en sjov smag. Men jeg kan lide det. Mm. Altså stegt flæsk, jeg synes faktisk, altså har fået smagen frem. Så hvis man tog en varm hvide, og så puttede et stykke flæsk ind i sig, sådan en sandwich. Så det har smagen. Gør ikke noget sour cream and onion over det. Mm-mm. Det er mere sådan stegt flæsk med varme hvider. Den sidste vi har, det er med Chas og Mika, og jeg tror lige nu er den her, den der sådan har fået flest stemmer, fordi man kan ligesom stemme på dem, og så kan man se sådan, hvor mange stemmer de har. Den her har vist fået flest. Det er meget populært. Og det er Chas og Mikas røde hjerter med smag af grillet kylling. Det virker meget basic, synes jeg. Jamen det er også det, altså jeg kan godt lide, hvordan de sådan har lavet at lave noget nyt. Ja, jeg synes det dufter af saltede skruer. Ja, yeah, det er jeg altså ikke vild med. Meget basic. Det var lidt disappointing. Altså det smager godt, men det sådan smager lidt af nudler. Sådan nudelkrydderi. Mm-mm. I forhold til chili mayo med Morten Mønster og Anders Hemmingsen med stegt flæsk, så smager de mere sådan af nogle chips, man ikke har smagt før. I forhold til dem her, dem føler sådan, puttede man dem på bordet, så ville man bare tænke, det var bare helt basic chips. På den første plads er det chili mayo. Anden plads, var med lederne. Det var samme, jeg havde tænkt. Tredje plads er den her. Det var simpelthen vores rangering på de nye chips battle chips. Så det er nogle timer senere, klokken den er faktisk 7:20. Jeg endte med bare sådan at sidde og redigere den her video, men jeg har lige fået noget nattøj på. Jeg har endt med bare lige at tage den her Spiderman t-shirt på, som jeg faktisk i går lige fik klippet sådan halsen, fordi jeg havde mange t-shirts, som jeg slet ikke har sådan brugt, fordi jeg synes bare, at de sad mærkeligt eller sådan. Men så har jeg bare sådan set mange på TikTok, at de ligesom sådan klipper deres egne sådan t-shirts, sådan så at sådan, den bliver mere sådan loose for oven. Og jeg synes faktisk, det ser mega fedt ud, især også, fordi så er de meget mere behagelige at bruge som sådan nat. Tøj-agtigt. Så nu er jeg i gang med at sidde og lave lidt i min 2024 journal. Jeg har allerede lavet ret meget i den forhold til, hvis den skal holde helt til sådan slutningen af 2024. Sidst da jeg begyndte at lave i en journal, der var det også sådan den første måned, to måneder. Der lavede jeg sygt meget i den, og så begynder man ligesom at lave mindre og mindre, fordi så får man mindre idéer, og i starten så bliver man sådan helt hooked-agtig. Så det er lidt tid siden, jeg har lavet en side, og jeg ved ikke, om jeg starter på en ny, eller om jeg laver lidt videre på en, jeg faktisk lavede for noget tid siden. Jeg har nemlig den her side med sådan film og serier, jeg godt vil se, og så tjekker jeg dem ligesom af, når jeg har set dem. Altså sådan, jeg føler, der mangler et eller andet. Jeg ved ikke lige hvad, så det tænker jeg lige, at jeg vil sætte mig til at prøve at finde ud af. Jeg tænker lidt måske at putte nogle glansbilleder ind, hvis jeg har nogen, der sådan er små. Jeg har lige lavet mig selv en lille girl dinner, eller hvad man kalder det. Jeg elsker seriøst at lave sådan en lille mini brunch, altså hvor man bare tager nogle forskellige random ting op på en tallerken. Jeg gør det dog nærmest altid med det samme, så jeg har bare sådan en lille majskiks med noget pålæg på, lidt peberfrugt, et kvart æble i den her blandet med noget yoghurt og granola og peanut butter. I freaking love it.